Jeg er kommet hen på Trekronerskolen her, hvor der netop er blevet ansat den nye skoleleder, Peter Christensen, og han har været her i ganske få dage, men Trekronerskolen har netop lige modtaget en flot undersøgelse. Hvad er det, den siger, Peter Christensen? Jamen, den siger jo, at Trekronerskolen er en af Danmarks allerbedste skoler, målt på både trivsel og faglighed. Hvad kunne du tænke dig at bruge den her undersøgelse til? Jamen, først og fremmest så er det jo en bekræftelse af min egen observation, at det er en rigtig dygtig medarbejderstab, der er her på skolen. Rigtig dygtig og meget professionelt engageret personale. Og jeg synes, de skal have den anerkendelse for, at de er virkelig dygtige. Samtidig vil jeg også sige, at det er også et bevis på, at vi har en forældreopbakning, der er helt unik. At forældrene her i byen står sammen og bag skolen. Er du glad for at være startet på Trekronerskolen? Meget. Hvordan har det været for dig, Lina, at få at vide, at Trekronerskolen er kåret som en af Danmarks bedste, og du rent faktisk arbejder på en af Danmarks bedste skoler? Hvordan er det? Jamen, jeg kan da godt forstå det, og jeg kan også godt ikke genkende til det, fordi at, jeg synes op på Trekronerskolen, der har vi bruger ikke kun tid på at højne det faglige hos eleverne, men vi bruger også rigtig meget tid på trivsel. Og det der med, at eleverne, de skal jo lære at samarbejde, for det kommer de jo til, når de kommer ud, og de skal være kreative også. Det. Vi sender dem jo videre fra 6. klasse her over på andre skoler, og der skal de jo ligesom også, jamen, de skal kunne lære at samarbejde, de skal lære at vide, hvordan man er sammen med andre mennesker. Og det højner jo netop også fagligheden, fordi de så ved, hvordan man arbejder sammen. Så jeg kan godt forstå det. Ja. Er du stolt af Trekronerskolen? Det må jeg da sige. Selvfølgelig er det det. Trekronerskolen, den er jo lige blevet en af Danmarks bedste skoler. Hvad siger I til det? Ja, helt. Hvad tænker I om Trekronerskolen? Hvad er det, der er skønt ved Trekronerskolen? Man har nogle fag, man elsker. Alle fag, de er sjove. Alle fag er sjove og gode. Vi har nogle gode lærere. Skolen har fået den her pris som Danmarks bedste, eller en af Danmarks bedste folkeskoler. Hvad tænker du om det? Altså, jeg synes, det er rigtig godt ved den pris, det er det eleverne selv, der har lavet den. De har jo selv svaret på, hvordan de synes, miljøet er i klassen og sådan noget. Og det kan jeg rigtig godt lide, for det er ikke nogen lærer, der skal udtale sig om, eller nogen test. Det er lige fra hjertet af. Og det siger bare så meget om, at det er en god skole, og eleverne er trygge her. Er du stolt af Trekronerskolen? Det må man sige. I går, da den undersøgelse kom, der var ikke nogen, der kunne skyde igennem mig. Det var så fedt. Ja. Godt. Jeg har også mødt en af lærerne her på Trekronerskolen, som jo har været her i rigtig mange år. Hvordan er det at være en del af Danmarks bedste skole nu? Jamen, det er da fantastisk. Vi kan jo især godt lide sådan nogle undersøgelser, når vi ligger i top. Ja. Er du stolt af Trekronerskolen? Ja, men jeg er stolt af Trekronerskolen, og det har jeg været i de 15 år, jeg har været her. Og jeg faktisk synes, at vi havde nogle rigtig gode kolleger. Vi har haft nogle gode ledere og nogle gode forældre, som bakkede skolen op. Og hvis ikke man har alle de ting, så er det svært. Og så har jeg mødt Charlotte Pilegaard her, som også er en af forældrene, der har valgt Trekronerskolen til deres børn. Hvor mange børn er det, I har, Charlotte? Vi har 3 børn i alderen fra 2 til 8 år. Ja. Så det er jo både fra dagplads og i 0. klasse og 1. klasse. Ja. Og det er jo sådan her i Trekroner, der kommer de jo her på stedet, lige fra de er helt små. Hvad tænker du om det? Jamen, jeg synes jo, det er helt fantastisk. Altså, dagplejen er jo en gang om ugen, og de lærer jo både skolen og området at kende, og jeg skal op i børnehaven i dag, kunne jeg høre. Og, det gør jo bare, at de er trygge stedet allerede, inden de starter i børnehave. Og jeg ved også, når de starter i skolen, fordi de også er med der og kender omgivelserne og rammerne, så det er jo helt fantastisk. Og du har jo valgt det her sted, og den er kåret som en af Danmarks bedste folkeskoler. Hvad tænker du om det? Jamen, jeg synes, det er jo fuldstændig fantastisk. Jeg er jo bare super glad for, at det er her vores børn de er, og de skal have deres skolegang.
Det er nærvær, det er tryghed, det er gode omgivelser, det er gode faciliteter har de. Og man kan jo se, at jamen, så i og med, at den er kåret til en af landets bedste, jamen, altså, det er jo tegn på, at børnene har det godt, og de trives. Ja. Og når de trives, så har de også en god basis for indlæring. Ja. Ja. Så det hænger jo sammen. Ja. Og er du stolt af Trekronerskolen? Ja, super stolt. Altså det er da fedt. Ja. Og man kan jo mærke, at altså, der er jo nogle ildsjæle hernede, der virkelig gør et stykke arbejde, både på skolesiden og børnehavesiden, men altså også i lokalområdet. Altså der er virkelig en stor opbakning til området. Ja. Og det kan man mærke, altså man føler sig velkommen, og initiativer, jamen, de bliver taget imod, og så bliver de videreudviklet. Ja. Trekronerskolen er en god skole. Hvad er det bedste ved Trekronerskolen? At vi har en skolegård.